Halløj, og velkommen til. I dag der er det sådan, at den sidste Fortbyte, den kom ud. Jeg fik det her fine skin her. Hvor er det henne? Led. Jeg har okay mange skins efterhånden. Det er lidt dumt, så mange penge jeg bruger på det her spil. Det er sådan, jeg får den her fine maske her. Så den får vi. Og så spiller jeg lidt med det skin. Først spiller jeg lidt med Billy. Og så lidt med Luffy efterfølgende. Og nu har jeg så godt skiftet skin til det her, fordi det er kommet i Ardyn-shoppen. Det synes jeg er mega nice. Det bliver 100% sådan et Switch-skin. Det gør det nok. Men der kan meget godt lide det. Det der med, at man kan customize, hvis ikke ved, hvordan den fungerer. Så hvis nu har jeg en blå grill på, så er der en blå grill. Hvis jeg nu skifter til den her, og så lige skifter farve til den der, så har det her også ændret sig. Så det er mega nice. I like it. Så kan man faktisk have en kappe, så kan man selv vælge farven på den, princippet. Så skal der bare lidt eller andet på den også. Der kan man vælge et eller andet neutralt noget, som man ikke rigtig lægger mærke til, hvis det endelig er. Så det bare ligner, det er en del af skinnet. Ja. Jeg tror, jeg mener. Er der et eller andet her, der kunne være sådan meget neutralt? Den der måske. Det kunne man måske godt se. Nå, det er faktisk, det kan godt ligne, at det er sådan rigtigt var. I don't know. Nå. Men ja, I får nogle klip til det her. Men inden I får de klip selvfølgelig, går jeg hen igen, har de været her. Så hvis I skal have det her skin, eller et eller andet, så må I da gerne bruge min kode. Det er kønne, K-Y-N-D-E. Så er I bare super søde. Ui, gratis glider og gratis pickaxe. Ja, og glider en pickaxe. Mhm. Og jeg skal have den sidste Fortbyte. Hvordan får man den så? Nice. En lille ramp. Ja. En har en lille HP. Oh, ja. En nok. Der er en shotgun. Oh, fuck. Ja, jeg har en shotgun. Uish. Okay. Nej, hvad? Lol. What the heck? Ja, nej. Nå, kom der. Ja, jeg skal reload i 100, og så får jeg egentlig bare kigge på. Det er lidt uheldigt. Hvor har han ham der? Ja, bare. En nok. Der er en combat, han døde. Okay. Du. Hvor er der bare rundt og lader lige forvirret, det er no problem. Det var godt. You're doing great. Thank you. Kom til at stinke ham ihjel, sådan at han ikke godt. Jeg første ham den ene der. Nice. Ja, men det er så træls, som ikke sådan kan stoppe med, som reloader i mere. Altså, du næsten skal reload færdig, for den bliver skyde igen. Nå, for den måde, ja. Og der er den nye, den er nødt til at lide på. Og så står jeg bare sådan og glor på dem. Op. It's going to the moon. Okay, det er mig, det er mig. Ja, men hey. Godt du lige... Det er ikke, at du har så gerne skin på, mand. Hvor er den? Nice. Den lyder voldsomt, når jeg skal med den. Ja, helt vildt. What dum. Han skyder ikke så hurtigt som en pump, eller som en combat. Det var det, hvorfor jeg skal være. Ja, jeg vil bare gerne have masken på, når jeg har fået den, så gider jeg ikke ved drift. Du ligner sådan en Josie. Jeg ligner en, det gør jeg også, men jeg ligner sådan en fra Doctor Who. Ja, det har jeg aldrig set. Nej. Jeg lige på sådan, at jeg kan finde et billede af ham. Ja. Jeg synes mere, det er Josie. Jeg ved, man har en dårlig kondi, når man får sidst ikke på en lille cykel. Det tænkte jeg på, da jeg rejste cyklen fra arbejde. Så bliver jeg slet ked af det bare sådan, wow, am I like this? Skal du ikke? Jeg kommer også på bjerg, au. Han er headshot af ham derovre. Jeg har ikke lige noget long range med ham. He knocked. Jeg så vil leve hen. Han prøver at stikke af. I det. I mean, det er det. Hvad havde han? Combat. Han er 20. Okay, han er bare laseret ham. Eller ikke laseret. Han er i hvert fald dinget. Da det ændrer sig layout, der plejer ikke være en kiste i løbet. Men der plejer den der være der. Er det den nye, der ligger her? Jeg skulle ikke hele vejen rundt. Er det den nye, der ligger her? Det er det sgu i guld. Åh, shit. Der døde der var for mig. Det er nok. Åh, han er der. Okay. Jamen.
Peter! Det virker også. Are you here? You are yes. Here. Yes, I can. Han lyder altså voldsom, den her. Ja. Tak, tak. Ambro, hey, wait. Han faldt sgu ned. Han faldt for forlæmmes. Okay, super. Der er mig. Ja, det skulle sgu godt blive. Det kan godt være, at I har indsigt, at det skulle bygge, måske bare lige lidt. Men jeg tror også, jeg vil hellere have den der guldtag over en pump. Er det en lama, jeg ser derovre? Jeg vil have en blå tag over en pump. Det er en lama. Hvem pinger den først? Det gør mig. Vent. Der er en lama, det er også kønne. Dobbelt lama. Lander vi på vores lama? Ja. Daniel lander på den her lama. Tror jeg. Jamen, han bruger sgu alle mats i verden her. Det er jo så fandme. Jeg skal godt have nok til at komme op til ham. Han har ikke nogen våben. Ja, det er rigtigt. Efter 25 minutter. Jamen, han prøver at trappe mig med to traps, men jeg dodgede dem begge to. Jeg flyver bare væk, jeg dør alligevel også her, når jeg flyver. Han er en combat, ham der. Ja. Er først, jeg tror ikke, det er enormt kort, men det er også lige meget. Er det 40 sekunder? Mhm. Nå ja, det havde jeg først fuldstændig igen. Jeg prøver at overkøbe. Ja. Jeg vil ikke spille uden dig. Okay, det når jeg overhovedet. Nej, det når du ikke. Glem det. Jeg vil spille uden dig. Ja, det når du nødt til. Kønne, du fik mig til at kunne glippe bålet. Er der pål mere op syd? Ej, en combat gør det bare ondt stadig, ikke? Så den er blevet nerfed. Jamen, den er ikke blevet nerfed på kort afstand. Nej, det er rigtigt. Okay. Kønne! Jeg løg, undskyld, så lyver jeg simpelthen for det. Nej, Durmi! Det er simpelthen noget lidt. All in this together. Han rammer ikke en eneste gang, det er selvfølgelig uheldigt. Prøv at lade ham være. Der er en shotgun herinde. Han smækker han. Han kommer nu. Han får den her. Kan du se ham? Han er død. Den der ved jeg da. Jeg ved, han har den godt. Ja. Lød i hvert fald bekendt. Meget bekendt. Jo, den har været der. Jeg kan huske den her krystal tingling derinde i midten der. Jeg kan faktisk også huske noget der nu. Jeg kan ikke. Jeg lurer lige lidt. Jeg tror man ikke kan gå hister herinde. You never play 2 på simulator. God, even næsten. Der er airstrike, hvis du vil have sådan en. Nej. Nah. Jeg vil lige finde den der. Der var kisten. Jeg har fået det der, som du også har. Jeg glemmer bare at bruge det hele tiden. Det der, hvor man kan holde inde og pick up. Nå, ja. Og der er sådan, den gang kommer til dig der også. Jeg troede, at taggede en combat. Har du set det? Er det en blå pump, eller hvad? Nej, det er en det er endnu værre. silence. Ja. Bedste combat i spillet. Okay. Han yeetede mig ud. Ja. Au. Wow, han blev så lidt mere. Ikke det meste, det. Okay, han spliffede mig med en impuls. Hvad skal jeg prøve? Han knocked ham, ja. Han smed for meget. Ja. Hvor fanden blev han af? Meter givet 15. Okay, han kommer bare, man. Ja. Han er hernede. Hvor hende? Oh shit. Nede. For mig. Han er død. Det gør Mekka. Han er nok den ene. Hans ven står nede over syd og skyder. Først lige, så skal vi bruge en smash. Jeg kan ikke se ham. Jeg kan ikke se ham. Jeg håber du overlever nu. Jeg håber fandme også. Lige for ham. Han er død. Nice. Hvor er du nu? Lige nu. Pæne leder under dig. En nok. Haha.
to match in the world. You got very good gear. You have very talent player. Jeg ved ikke, om jeg vil kalde mig, men yes. You got a trap up there you can take if you want to. Trap? Yes, if you go out again, I can show you. And turn around. It's on your right. Right. Oh my god, not so much right. Yeah. There you go. You blind motherfucker. Mhm. Er det en? Ouch. Ja, den er jo gerne lige ved sådan en kant og sådan. Au! Okay, okay. Cool, cool. Okay, super. Oh, du bokser om hende. Det har jeg prøvet på. Ah, far. Go, go, go. Ja, tjern. Men så mange mads. Godt, ikke så mange. Fuck! Oh my god. Har du en heavy sniper? Ja. Skyd den der væk. Han er ret uden altså også. Nej, så er de begge to low. Er det i bunden? Ja, ja, ja. Fint nok. Oh, nice. Han var ikke nok. Han død. Ui, må jeg lige smide en combat, det er kæmpe dumt, men det er en ny shotgun. Så er lidt nødt til det, føler jeg. Content Hunter. Mhm. En lige med smidt i nødvendig også. Kig lige ned i kisten. Ja, han er dem. Han er knocked. Hey, Fredo. Det var ikke et trap. Oh my god, det var på mit launchpad, ikke på mit trap. Jeg kunne sætte den på en væg. Yeet! Åh! Åh! Den spawn ellers den rigtige vej. Åh, oh, shit. Jeg har den grimme maske på. Åh. Oh. Åh, der er kommet i item shop. Det skal jeg lige, der er lige, jeg skal ind og købe noget her, kan jeg godt se. Nå, så den farven. Ah. Det er hende her. Det her, hvis du vil have. Ui. Det er langt en session, ikke? Fuck, jeg havde bolt. Ja, det var, en, det var også fordi dengang, der kunne slag. Altså, der kunne slag. Det her. Jeg har godt taget den her. Han er 85. Og en banan holder i bunden her af mig. Det er godt sagt, synes jeg. Han er nok. Ja, en der er banan, der holder... Det kan ikke gøre for, at den holder i bunden, Ufi. En bananmark er her. Kom her. Ah. Var det no skin hernede? Ja. Aggressiv. Det må man se. Den kom væk! Ja, det er lidt hvide. Easy dodge til traps. Hvor er hans mate? Jeg ved ikke, han var også derinde et eller andet sted. Oh. Han er cracked. Prøv i den nye. Altså okay, miniguns ser bare dum ud, prøv at se. Så lige den det er fed. Jamen det forreste der, det var ikke. Ja, det er fedt. Han død. Kønne, jeg synes faktisk, du skal have ros. Du har været dygtig til at snakke dansk i dag. Hej det. Jeg har i hvert fald ikke lagt mærke til det. Nå. Nu er der pres på, kan du godt høre det. Åh, shit, mand. Shit, man. Oh shit. Kan det være, du kan snakke for dansk passende over tysker? Ui, de prøvede en små frække der. Prøvede lige en 1-2 combo. De er combo, ja. Han døde. Ah, det spiller. Ham får han sgu ikke op. Jeg headshotte ham lige. Han er ramt på 60 skjold, ham der. Jeg har ramt for meget, ja. For mig? Også en for mig, ja.
Ja, han har meget liv. Han er nok. Ja. Ja, jeg er nok. Popper lige noget liv her. Okay, der er ikke til at skyde den. Oh, fuck, hey, what? What? Hvad? Du har hentet lige droppet mig. Hvordan fanden? Okay. Control. Okay. Så er der ingen trap. Ah, det føler heldigt. Manden før med sjælen, ikke? Han har meget liv. Jo. Det er bare i år. Det er for i orden. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg får sagt der. Jeg har prøvet at snakke godt dansk. Super. Så du betale sådan noget... Lad så en lame op på dronen! Where? Der! Kan jeg få lov til at lande på den? Kan jeg lande for mig for våbnet? Fuck! Nu fik den lame på dronen! Hvad for en drone? Den her oppe. Og der har et våben her. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg tænkte det var en af de der vinder. Nej. Der er også en udenfor. Ja, det er med mig. Ja, der er en trap. Ikke trap, ikke trap. To traps ovenpå. Jeg fik af sammen. Hvad sker der nu, Fy? Fik så fuldt HP ud af det her, what the fuck, okay. Det er et godt land. Ja, to, der er to traps ovenpå. Hvad snakker du om, der er kun en i? Nå, der er en, der kommer med mig. Ja, det er ham. Det er over mig. Camp. Kom her. Kom her. Hvorfor? Eat me, daddy. Hvor kommer den? Hallo. Han har også en shotgun til dig. Kæft, der er gang i den lige pludselig. Hvordan vi væk til at live, det forstår jeg ikke helt. Fucking pro bro. Det var noget af en rollercoaster der, Nufi. Rollercoaster of emotions. Først var sådan helt. Den lagde mig på dronen. Og så er vi at dø begge to. Jeg ved, jeg ved. Og så overlevede begge to. Jeg var faktisk aldrig rigtig i far for at dø. Det var jeg. Der er ikke meget liv. Op og få en liv. Boost. Wait a minute. Ah, okay. Det er selvfølgelig vildt. Ja. Okay, det er bare et juletræ det her. Ved du hvad man kalder en rift i et træ? Træet? Rift mystery. Wow. Den var faktisk kæmpe dårlig. Op der. Kom, nej, kunne vi tage rift? Nej. Rift! Uh-huh. Stol ikke på mine flyveegenskaber. Din flyveegenskaber. Ja, der er heller ikke mange talenter der. Det det går som regel galt. Ja, okay, den kan jeg så godt stå og sige reageret på den der. Åh. Åh nej, okay. Nu gør det lige der. Ikke meget, ja. Giv det ud. Nej. Så skal jeg lige... Sådan der. Lige lukke min telefon. Han gør så mig lov af helvede. Oh shit! Han er cracked, han der. Jeg ved, han gjorde noget i stedet for bare at sætte. Åh, sødt ham. Jeg ser det, hva? Så løber han, ikke? Det er ikke lige meget. Og så kunne jeg hellere bruge den i stedet. Okay, ja. Hold det. Han må glide den igen. Det var der ikke, dog. What? Det var en dømmer? Det er en nut. Han havde ikke meget liv. Var det ikke noget? Det var en dømmer, jeg så. Okay. Jeg ved ikke lige, hvor han landet henne. Men jeg må nok gå ind. Han kunne smadre det træ her, det kan man lande i det. Det gjorde han. En ene er cracked. Rød er cracked. Nice. Han går ikke. Er han under dig? Er han nedunder? Ja. Han er så low. Han er low. Nice. Kom, han er også low. Han er på skjold. Han er low. Nice.
Ej, nu fordi du kører efter hele tiden. Det er mig, der får den. I'm in game. 600, det er ikke meget endfight. Okay. Not too bad. Han er død. Nice. Det er meget smart, det der. Den ene bygger bare højt for at høre hans opmærksomhed. Det virker fint. De to derovre. Ja. Jeg bokser alle tre den retning der. Den der, han er her skaldet. Okay, så locked. Nej, så er alle tre derovre. Ja, vi skal lade være med en launchpad, ikke? Fordi det, det bliver man bare dræbt af lige for tiden. Ja, det synes jeg. Bare gå aggressivt på ham her, ja. Og der er noget, han lugt der. Han hoppede igennem min rampe! Eller min... Er der stadig en mere end ham der, ikke? Hvor fanden er den anden han? Det er ikke godt, jeg så der var en sniper. Okay. Hvordan kan han ikke ramme af de der? Han døde. Nice. Den sidste. Han er oppe. Han er shadow. Jeg kan ikke se ham. Jeg reloader. Ja. Og der. Go, go, go! Double push! Tag den trap. Han har stadig skjold. Bakker den lidt ned. Der bliver trap. Så går vi bare ned. Han går ned. Hvad er den anden? Der. What? Han bygger altså fint. Hey, man, han er ikke helt dårlig. Jeg prøver lige noget. Oh, shit. Okay. Jeg prøver, ja. Han er headshotet. Han er stadig skjold. Hvordan fanden er han stadig skjold? Skader 5! Han skader 5! Han skader 70. Oh my god, han har mange mats. Mats på base, nu er han ned. Nej, det gør han ikke. Kønne, jeg kommer ikke mere op der. Det gør jeg. Der var ikke med. Hold. Nej. Og Tisse, så rykker stormen så helt vildt meget. Ui, ja. Det var intens. Det var virkelig... Var det ikke også det med lagmænd i starten, det game her? Jo, nej. Var det det? Det tror jeg, det var. Var det det? Det tror jeg. Det tror jeg. Jeg var på pladsen til... Jo, det var det. Hvor mange kills? Jeg fik 10. Ja, det er udmærket.